Altså første gang, jeg så maleriet af Marie Trubæk, som jo er et vildt maleri først og fremmest. Altså det er så levende, det taler så meget ind til en. Så tænkte jeg faktisk på den måde, det var drømmen for mig, da jeg var en ung pige. At stå hvid brud og faktisk få lov at bære en hvid kjole. Brylluppet symboliserer jo et kæmpe ritual i kvindens liv, i familiens liv, men det markerer på sin vis også endestationen for hendes udvikling. Så ved brylluppet så overleveres ens identitet over til en anden familie, til en anden mand. Jeg synes, at det var meget trist faktisk, fordi altså, hun, det var som hun sad bare i den her hvide kjole, sad, og jeg kan huske, om bare hun sad der bare. Det var ikke fordi, at der var noget, hun var i gang med. Det var ikke fordi, at hun havde noget i hænderne. Der var ikke noget te eller... Du ved, der var ikke noget, hun var i gang med. Det var mere som om, at hun bare sad i den her hvide kjole ved vandet eller ude i et rigtig smukt sted. Kan hun sidde der i sin hvide kjole, ser pisse godt ud, men alligevel ikke synes, at det er noget, hun gerne vil. Altså, den historie, det er bag billedet, som vi jo så også har fået fortalt, men det der med, at hun sidder her, og hun er jo egentlig ikke glad i det, hun sidder i. Det er jo ikke fordi, at det er noget, hun har lyst til. Det er jo lidt ligesom det med at gemme sig måske bag en facade. Der er jo selvfølgelig mange, der sikkert godt kan få det til at fungere, det at stå mellem to verdener. Stå imellem to roller, som henholdsvis en kvinde af Vesten og en kvinde af sit ophav. Men jeg tror lige så mange er der også, der slår sig på det. Altså, jeg ville lyve, hvis det var, jeg sagde, at det ikke har gjort ondt på mig. At det ikke har gjort ondt på mig, at skulle give afkald på alle mine pigedrømme for at få retten over mit eget liv. Og jeg ville også lyve, hvis det var, jeg sagde, at jeg i dag har fundet en fuldstændig balance. Jeg var allermest ulykkelig, da jeg levede op til både den danske verdens opfattelse af, hvad en succesfuld ung kvinde er, såvel som den afghanske verdens. Min redning blev grundlæggende, at jeg læste Constance Ring som ung pige af Amalie Skram. Og den der genkendelse, som jeg fik i en kvinde, der gennemgik akkurat den samme smerte ved, at det ikke kunne leve op til krav og forventninger til samtidens krav og forventninger til kvinder. Og jeg tror, hvis jeg skal give et rigtig godt råd til unge kvinder, søg lindring i enhver form for kunstform, der er forståeligt, man kan fortolke sin smerte igennem. Altså kunsten for mig som den betyder, som sagt, det betyder alt. Altså det betyder alt for mig, at jeg ligesom har kunne, at jeg kan få lov til at udtrykke mig selv. Altså jeg kan få lov til at komme ud med alle de her idéer og visions, som jeg har siddende. Og det er også det, som der også har været problematisk for mig, der også har bidraget til, at jeg har været sådan meget, altså været sådan deprimeret i mit liv, fordi jeg ikke har gjort, hvad drømmen har været. Jeg har gjort, hvad andre folk har forventet af mig. Og jeg synes, det har været så dejligt, fordi normalt er jeg jo sådan måske lidt vant til, at det er mine erfaringer, som så går ud. Og det, jeg synes, der har været så fantastisk ved den her salon, det er, at her er det fuldstændig jævnbyrdigt, at man møder hinanden og deler livserfaringer. Og det er jo det, der er sådan salonens, så at sige, kerne. At der bliver skabt et rum, hvor alle møder hinanden fuldstændig ligeværdigt og udveksler tanker. Og det, synes jeg, har været ekstremt opløftende at opleve. Det kan man altså også godt gøre med unge kvinder, der ikke nødvendigvis er den gængse hirsprungske gæst. Og det synes jeg kun, man skal tage ved lære af som enhver anden institution, fordi jeg tror netop det der med, at der er meget, der forbinder os, end hvad vi umiddelbart går rundt og tror. Hvor det bliver gjort til nogle, der bliver optegnet nogle forskelle, men alle kan jo komme ind her og få et indtryk. Og det kræves jo ikke, at man har en specifik hudfarve, eller man har en specifik herkomst. Det kræver bare, at man har tid til at kunne synke ind i rummet.